Ja, smil. Billederne af det. Ja. Ja, det er Freja. Og Gilde lidt, jeg tror, det trykker lidt på Frejas mave. Det trykker lidt på Frejas mave. Skal hun kigge på? Skal hun kigge på Mopper Kenneth? Nana skal også kigge på Mopper Kenneth og grine. Skal du grine til Mopper Kenneth? Ja, nu. Didit. Didit. Du skal holde hende. Holder du Freja? Ja. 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 Okay. Holder du Freja? Hej hej. Hej hej. Gut gut. Bæ. Bæ. Hej, hvor I skriger. Er det lidt tungt nu? Skal vi have Freja op?